Hej venner! Glædelig anden søndag i advent. Der er jo kommet mange lækre ting i julekalenderen op til i dag, og nu har jeg lidt mere at lege med, end jeg havde sidste gang. Så det er jo dejligt. Det design, I har valgt i dag, det var virkelig close call. Der er sådan 2 stemmers forskel. I finder ud af lige om lidt, hvad for net det endte på. Og jeg glæder mig faktisk bare til at komme i gang. Randi, hun er klar. Jeg er klar. Skal vi ikke bare gøre det? Venner, nu skal I bare se. Det var de her 2 designs, I stemte om. Måske man kan se det ordentligt. Og valget faldt altså på den der med juletræerne. Den er ellers meget, meget, meget fin. Men den gad I sgu ikke. Eller, der var 2 stemmers forskel. Det endte på den her med juletræerne. Så lad os se, hvad vi kan finde ud af med, hvad vi har fået i julekalenderen allerede. Hvad jeg umiddelbart tænker er, at vi har i hvert fald den her, der hedder Ice. Den kan vi bruge til sne. Men lige det der med, hvad farve vi skal give de juletræer. Skulle vi måske lige tage mystery bag? Det kunne være, at vi var heldige. Det kunne være, at vi var meget heldige. Okay. Jeg føler altså, at hvad hedder sådan noget? Jeg føler, at juleånderne er med mig i år indtil videre. Vi har den her Grinch Green glitter. Det bliver en blingnegl, det her. Det må jeg bare sige. Okay, så det er ligesom bare en hvid baggrund, og så er der... Ja, så er der nogle juletræer, og noget glimmer sne og noget. Så jeg tænker, at vi laver baggrunden med den her Twinkle Sunset. Og så laver vi juletræerne med Grinch Green glitter. Og sneen med den her Ice. Og så snyder vi lidt med min hvide, som jeg også havde med sidste gang. Den her Queen's White. Okay, let's go! Kan den overhovedet fokusere med alt det julepynt? Nå, vi starter med Twinkle Sunset. Den er så flot, den her farve. Det er jo også en mystery bag farve, ikke sandt? Men der er jo bare Twinkle Sunset bag ved juletræerne, tænker jeg. Og den tænker jeg, 1 lag, det er rigeligt. Se nu der. Wow, jeg tror altså lige at flytte noget af det julepynt, fordi man kan ikke se en skid. Det har svært at fokusere. Gå lige væk. Go away. Skal vi også lige øvrigt sende en kærlig tanke til Medister-neglen? Savner vi den lidt i år? Jeg føler, vi savner den lidt. Nå, Randi, du ryger i lampen. Okay. Og så er det simpelthen tid til, at vi får taget hul på vores Grinch Green. Og pro-tip her. Fordi klog og skade. Hvad fanden er min saks? Ja. Lad være med at pille hele den her af. Det bliver du træt af. Fordi det bliver jeg meget træt af. Jeg har gjort det på de første, jeg fik, og det var dumt. Man tager bare lige sådan en gammel neglesaks, man ikke bruger mere. Og så tager du bare lige og klipper et hul i midten. Fordi så bliver den ikke helt oversvømmet af klammerstof. Okay, det bliver den sygeste glimmernegl, det her. Og hvor belejligt er det i øvrigt lige, at der var nail art pensler med i julekalenderen. Altså, what? Hvor heldig kan man være. Nå, lad os få malet nogle juletræer. Jeg håber sgu, den er grøn nok, den her. Det bliver sådan meget dreamy design, det her, tror jeg. Nå, hvordan er de malet? Det er faktisk bare sådan noget... Jeg ved ikke engang, om man kommer til at kunne se de her juletræer. Spændende! Det kan være, den skal have lidt flere lag. Men det oprindelige design her, hvis man lige lader være med kun at bruge de farver, man får i en julekalender, er jo faktisk, altså, det er ikke super svært at lave. Det er jo bare sådan nogle penselstrøg her. Det ville unægteligt være nemmere, men lidt mere pigmenteret farve. Nå, vi ser, hvad det bliver. Hernede gør det ikke så meget. Der skal man bare lige have det dækket, fordi der kommer sne.
Yes. Lad os have den. Så laver vi lige en til. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud på kamera, men jeg vil sige, at det bliver mere og mere tydeligt her, at der er noget, der bare minder lidt om grøn her. Godt, vi hærder den. Sådan. Og så giver vi lige det andet juletræ herovre en tur mere. Fordi jeg vil godt have det der grønne til bare at poppe en lille smule mere. Igen, prøv at lægge mærke til, at jeg går altså ikke så meget i detaljer lige nu. Jeg fylder ligesom bare ud, og så kan man lægge detaljerne ovenpå med hvid, tænker jeg. Yes, ind i lampen, og så maler vi med hvid bagefter. Okay, så langt, så godt. Se, nu er tanken, at vi tager den hvide her, Queen's White. Og så prøver vi at få de der juletræer til bare at poppe en lille smule. Jeg tager lige noget op her og putter den over på min lille palette. Så ligner det også, der ligger lidt sne på træerne. Det er da lidt hyggeligt. Ja. Lad os få hærdet det. Alright. Så skal vi have lavet det der sne nede i bunden. Og der tænker jeg, det er oplagt at bruge den her, der hedder Ice. Fordi den ligner ice. Den er virkelig flot, den her. Altså det er en af dem, jeg er indtil videre allermest glad for. Fordi okay, den er flot, mand. Godt, lad os prøve at få noget på. Den er meget sådan tyk i det. Den har sådan meget tyk konsistens. Og det tænker jeg er meget godt her. Så prøver vi bare at lave sådan lidt sådan snedække hernede i bunden. Det må godt være lidt tilfældigt. Ej, jeg tror, at den stoppede. Nå, men det er i virkeligheden... hvor irriterende. Nå, jeg tog altså bare et dotting tool, og så min Queen's White, og så lavede jeg nogle små snifnuk hele vejen ned over neglen, som I kan se. Det er meget enkelt. Det er heldigvis ikke den mest forfærdelige proces, jeg gik lige bag der. Det er meget cute. Nu tror jeg lige... Nu hærder jeg den, og så tror jeg faktisk bare, at putte top på, fordi... Altså... Jeg synes, vi har ramt meget godt. Det kunne godt være faktisk bare lige for prins Knud kunne finde på at lave lidt hvid ned i sneen også. Bare lige for sådan at lave lidt tekstur hernede. Sådan. Det synes jeg er meget nu. Ja. Fedt. Den kommer i lampen, og så får den topcoat på. Godt. Randi, topcoat-tid. Og vi har jo meget belejligt fået klassikeren her. UV LED Base Topcoat. Som jo både er en base og en topcoat. Og som i øvrigt er fortrindeligt til de der ombre dust, som All About You og Kat har lavet KJ Negle. Så det her med givet videre, den er altså bare fuldstændig perfekt til det. Vi får smurt en topcoat på her. Og man må godt være en lille smule generøs, når det er et design, der har en tendens til at bule ud så meget. Hvis det havde været nemmere for mig lige at vende Randi på hovedet, så havde jeg også lige vendt hende på hovedet, når jeg var færdig her. Så havde det ligesom udlignet sig lidt bedre.
Nu kommer jeg til at male på Randi. Det var ikke smart. Randi, hun kan heldigvis ikke få allergi. Så hun overlever. Men nu fjerner det alligevel. Fjerner det lige alligevel. Fordi nogen grund til at skal udsættes forbi Randi. Så når man har lagt det her, så kan man godt lige lægge sådan en dråbe her. Øverst. Lad os lige se. Randi, kan vi lige vende om? Kan vi det? Det kan vi. Okay, super. Og så vender man sådan set bare sin kundes hånd om her. I et kort øjeblik. Fordi så bliver det altså bare rigtig flot. Godt, vi hærder. Så er neglen færdighærdet, og det er ret vigtigt lige at huske med den her, at den skal altså wipes til sidst, fordi den er der et sticky layer på, i og med at den også er en base coat, så skal der jo være et sticky layer. Og vi er selvfølgelig nødt til at bruge den her cleaner, som vi har fået i julekalenderen. Og jeg tror for alle andre, altså den dufter godt, men desværre minder den mig en lille smule om et stormagasin i Kina, jeg engang spillede en koncert i, hvor de havde sådan en eller anden parfume-diffuser rundt i hele det store magasin, som bare sprøjtede en parfume ud, som jeg sværger duftede en til en, ligesom den her. Og det er jo ikke fordi, den ikke dufter godt, men det var bare som om, jeg fik sgu lidt en overdosis der af den parfume. Så it's all for you, this guys, because det er faktisk en lille smule dårligt, den her duft. Og igen, det er altså ikke for at disse duften, den dufter rigtig godt. Jeg får bare lidt PTSD af den, kan jeg mærke. Nå, nok om det. Se nu her. Vi zoomer lidt ind. Der er den. Den bliver da meget cute og meget glimmeragtig. Cool. Og det var simpelthen anden søndag i adventsneglen, og den blev da meget nuttet og virkelig, virkelig glimmeragtig. Men altså, hvis ikke man skal gå all in på glimmer i julen, hvornår fanden skal man så? Jeg synes, den blev sød. Jeg er meget taknemmelig for, at jeg lige fik trukket en grøn, altså what are the odds, fra min mystery bag. Så er der vel ikke andet at sige, end have en dejlig anden søndag i advent. Og så ses vi bare på søndag.